Ja, hallo? Hallo du der? Du skal ikke lave sjov med mig. Du skal ikke lægge på, du. Du skal ikke lave sjov med mig. Tak. Tak. Goddag. Jeg vil bare lige sige, at jeg er meget stærk. Se nu. Så, du skal ikke genere mig, fordi så slår jeg dig lige i hovedet. Bare lige det, jeg vil sige. Og hvad, mand? Jeg kommer... Fuck, jeg skal have den der quiz, mand. Skal vi have den? Ja! Jeg kommer ned med 70! Yes! Yes, man! Yes! Yes, man! Yes! Nu må jeg videre. Yes! Level 71! Yes, man! Yes! Yes! Yes, man! Fuck! Når lyset går ud, så har jeg min hætte på. Når lyset går ud. Sådan, det var bedre. Jeg vil godt gerne lige sige, at jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide det der ekstra. Det synes jeg er sjovt. Ekstra. Det er sjovt, synes jeg. Ja. Det er rigtig sjovt. Hvor gammel er han nu?